Det er i dag den 23. maj 2018, og vi har besøg af Erling Espersen, der er her for at fortælle om sit liv her i Ishøj. Velkommen til dig, Erling. Jo, tak. Inden vi går i gang, så skal vi høre, hvad er dit fulde navn, og hvornår er du født? Jeg hedder Erling Pihl Espersen, og er født den 30.7.41. Ja. Dine forældre? Ja, min far er født den 13. juni 1907 i Klemensker på Bornholm. Ja. Og min mor den 21. i 8. 1912, tror jeg det var. Ja. Og hvad hed dine forældre? Min far hed Valdemar Alfred Espersen, og min mor hed Inge Christine Rasmussen. Ja, og nu får sådan ligesom, nu siger du Espersen, og som du også hedder. Der er jo andre Espenser her på ved Ishøj Strand, ja. Og eller var i gamle dage, ikke? Og I er jo i familie. Ja, købmanden, det er min fars bror, yngre bror, og faster af min fars yngre søster. Ja. Blev du født i Ishøj, Erling? Nej, jeg blev født i Hillerød på Skansevej nummer 12. Ja. Den 30.7.41. Og der boede et stykke tid? Og ja, mine forældre flyttede til i 1940 fra Ballerup. Ja. Og der boede vi så hele krigen, hvor min far arbejdede i skoven. Med, jeg ved ikke, hvad han var, men han var skovarbejder i hvert fald i hele den tid, han var. Ja. Og så i november 45, der flyttede vi så til, hvad hedder den derhenne? Vejlegården. Vejlegården, ja. Nej, det er Vejlegården, ja. Ja, så det. Ja. Men du har også en, eller dine forældre har en lidt sjov historie, for de mødte jo, som du har fortalt, hinanden i Ballerup. Ja, min far kom hertil til Sjælland i 28, tror jeg, var soldat. Og efter soldatertiden, så fik han arbejde hos en storfestemme Olga, som var boede i Ballerup og havde en gård der. Der blev han så kal, og senere et par år efter forkal, og var der i 10 år. Mm-hmm. Og der blev min mor blev så ansat som kokkepige for de ansatte i 1936. Og på den måde mødte mine forældre hinanden. Ja. Og så i 40, så holdt de op. Ja. Men dine forældre og dig, du havde i mellemtiden fået en bror. Ja. I januar 45 blev han født. Og han kom jo også til Ishøj og voksede op i Ishøj, ikke? Ja. Det var Jan. Ja. Da din far var på Vejlegården, eller Lille Vejlegård, som den jo hedder. Ja. Hvad var han? Ja, han var, hvad hedder sådan noget, ikke forpagter, hvad hedder det, men han ledede det, fordi ejeren var jo ikke til stede på det tidspunkt. Nej, så han bestyrede det. Og så han var bestyrer af det. Ja. Men han kunne ikke så godt med konen der, så de stoppede allerede altså året efter. Ja. Der havde dine forældre fundet noget andet til jer? Og et andet sted at bo, ja. Der var bygget et nyt hus på Jægervang nummer 29. Ja. Hvad hed han? Slot og Møller Larsen, der havde bygget et hus til, som de så købte. Ja. Men det var jo på den tid, hvor man ikke kunne få noget, så der var ingen komfur. Det var der 2 års leveringstid på, og en vandvarmer til badeværelse var der 2 års leveringstid på. Så køkkenet det flyttede ud i vaskehuset, for min mor ville ikke have primusser og sådan noget til at svine til ind i køkkenet. Ja. Det var anderledes tider. Det var anderledes tider. Ja. Der foregik vasken jo også i en grukæde ude, som man så fyrede op med kvas og sådan noget. Ja. Og senere så blev det jo til, at man lejede en vaskemaskine hos, hvad hedder han, op i
forsamlingshus, han lejede vaskemaskiner ud, sådan på dagvis. Ja. Og så sammen med naboen, så lejede de sådan en, så vaskede den ene om formiddagen, og den anden om eftermiddagen, eller omvendt. Ja, så. Ja. Og du har jo tilbragt hele din barndom nede ved stranden. Ja, det har jeg. Ja. Hvor? Meget på vandet. Ja, meget på vandet. Ja, meget på vandet. Ja. Og på isen, og hvad der ellers. Ja. Der har du da, der har I da, eller du har fortalt, at I har leget meget på isen og haft nogle gode. Dengang var der jo is, så Svend Larsen, han lavede sådan en karusel med en pæl og en lang bræt på, så man kunne køre rundt, og ellers kunne løbe på skøjter ud til isskruningerne, ude på Sandøen, hvor der isskruninger. Og så Lille Søren kom derned, og så kørte man, satte man tog bag i bilen, og så kørte man ud over isen, og så kunne vi stå på, eller køre på skøjter bagefter bilen i dræb. Ja. Og det stoppede, da baghjulet røg igennem isen, så måtte luske hjem igen. Ja. Og Lille Søren, det var ham, der havde jægerkronen, eller var på jægerkronen, ja. Ja, han havde jægerkronen, ja. Ja. Og hvad hed den, nede i Køge. Ved Valø. Valø, ja. Ja, Valø Strand. Ja. Ja, så der har også været oversvømmelser. Ja, det har der været flere gange. Ja. Det gik temmelig højt op. Det gik dog ikke så højt op, så det kom op over. Vandet var en brønd, der var boret, og der var sådan en forhøjet kejle. Men det nåede aldrig op til kejlen, men til gengæld så løb det ind under gulvene i huset. Og der, min far var bange for, at der skulle gå røget i det, fordi det ikke kunne udluftes. Så blev han nødt til at hugge igennem grunden, og det gjorde han så inden fra vaskehuset ind under, og så der kunne komme cirkulation til tørret. Ja. Så. Ja. Men det gik ud over alt simpelthen. Det stod ind alle steder. Ja. Havde du nogen småjob, eller hjalp du til med nogle ting? Havde du nogen pligter? Ja, altså, jeg har kørt med aviser med ekstrabladet om hverdagen og butikken om søndagen. Ja. Så det skulle jo deles rundt. Så når man kom hjem fra skole, så kunne man køre op til bussen klokken. Kan jeg huske, om den kom klokken 2:30, så smed han bundt ekstrablad af, som så skulle fordeles rundt. Så kørte man, det var jo mange, altså overfra, hvad hed han? Over i Vejlegården, hvad hed han af dem? Mortensen, hvad? Martin. Martin Mortensen, ja. Og så hele vejen rundt, og min farbror skulle have 2-3 stykker, så han kunne sælge dem i forretningen. Ja. Så det, og søndagen så var det Politikken, men der skulle man meget videre omkring, der kørte jeg helt op til Tidemand heroppe ved, det ligger op ved motorvejen nu deroppe, hvor, hvad er der nu, op, hvor ja, Tidemand boede der, ja. I nærheden af Dyreparken. Ja, ja. Og så videre over gennem Trangild og så hjem igen. Ja, det har været lidt af en tur. Ja, ja. Så. Du sagde, at når du kom hjem fra skole, hvor gik du i skole hen? Ja, der var kun én skole. Den lå i Ishøj, ja. Ja. Og fra 1. til 3. klasse var det fra kl. 11 til kl. 2. Ja. Og så skulle man op til bussen der ved 10-tiden, så det, der skulle gås hjemmefra. Der, jeg mener, der er over en kilometer, eller mere end en kilometer ned fra Jægervang 29 til op til hjørnet af Ishøjvejen. Ja. Men I kørte med skolebus? Ja, det gjorde de mindste i starten. Men så kom de store med, de havde jo cykler fra kommunen. Men det knæb jo, det skulle selv vedligeholde dem, så det var altid en god undskyldning jo, med punkteret. Så de kom til at køre med bus også. Var det kommunen, der leverede cyklerne? Ja, det mener jeg i hvert fald. Ja, ja. Så hvad lærer havde du da? Der på skolen? Der var en Vind og en Ronje og en fru Gerling og jeg kan snart ikke huske. Ja, nej, men det. Ja.
Så fik du senere, da Ronje forsvandt, eller rejste? Nej, hvad hedder han? Vim, han holdt. Jo, ja, det er rigtigt. Så kom det, ja. Ramløse som første lærer. Ja. Og ham havde vi så som klasselærer resten af tiden. Ja. Du har fortalt mig, at han er en af grundene til, at du er blevet så glad for at høre musik. Ja. Senere her igennem livet. Det er jo fordi, han var en af de første, der anskaffede sig en båndoptager. En af de der, det var på et tidspunkt et nyt med bånd. Ja. Så optog han alt fra skoleradioer og altså alt, hvad der var. Så derfor den vej, så lærte man, altså så blev vi sat til at lytte til Forelle-kvintetten eller andet klassisk musik. Det var jo ikke alle, der lyttede efter, men jeg har i hvert fald lært meget af det. Ja. 1812 i overture og sådan noget, så fortalte han om slaget. Russerne og franskmændene. Og, han kom jo meget, altså der var meget, der kom gennem det. Også oplysende udsendelser, altså hvad skal man sige, skole. Ja. Det blev, kom han med et bånd, han optog. Ja. Han kom også strålende dengang kuglepinden kom frem. Nu skal I se, her er en kuglepind. Den kan skrive uden, at man skal døbe den i blæk, for vi andre havde jo blæk og skulle skrive med blæk. Så. Men den måtte ikke bruges til underskrift på tjek, fordi det, hvis man så blækket blødt, så kunne man vippe over og få en underskrift på et andet stykke papir. Nå, ja. Så det, ja. Der var mange ting, jeg synes, at ja, jeg har faktisk en lærerig gang på skolen. Eller? Ja. Så. Da du gik i skole, der var dine forældre på arbejde, begge to, ikke? Eller jo. Sådan. Ja. Ja. Ja, det var jo også før skolen, fordi min mor, min far havde jo arbejdet for Møller Larsen i starten, som sådan murarbejdsmand. Ja. Og jeg kan ikke huske årstallet, der fik han så arbejde hos Nordisk Kabeltråd, som på det tidspunkt lå inde på Frederiksberg. Ja. Og det var på treholdsskift, sådan at han skulle med bussen om aftenen kl. 22, tror jeg det var. Og så arbejdede han om natten og kom hjem, og næste uge så var det fra morgenen, så han skulle op med første bus, jeg kan ikke huske, hvornår den gik, men altså første bus. Ja. Og så ellers om eftermiddagen fra klokken 4. Ja. Og når han så ikke havde det, så når han ikke var på arbejde, så var han sammen med den eneste anden på vejen til at vedligeholde vej og slå græs på grunden, fordi der skulle slås græs 2 gange om året på grunden. Og i hele taget lavede som alt muligt arbejde rundt omkring, og inden han tog på arbejde. Ja, for det var jo et sommerhuskvarter. I var vel ikke, I var ikke så mange? Der var ikke så mange huse heller. De ubeboede grunde, de skulle slås 2 gange om året. Ja. Og det, du har også fortalt, at din far har senere hen også gravet mange brønde. Ja, det gjorde man, fordi der var jo ikke noget vand. Altså vandværk eller noget, så man gravede brønde. Og det gjorde man på den måde, at man købte 2 1-meters ringe og en kegle, og så gravede man et hul, og så svælte man den ene brøndring ned i. Det var sådan 1,20 meter, tror jeg, de var. Og så gravede de ned i brøndringen, og så gravede de nedad, sådan, og så sank brøndringen med ned, som de gravede. Okay. Og så lagde de den næste brøndring ovenpå, og så graver de videre ned. Og så til sidst, så vippede de keglen på den, og så graver de ned, så den havde sådan en anden højde over grunden. Og så bagefter, så havde de sådan et bord, der bestod af nogle vandrør, der var skruet sammen, og så borede man simpelthen ned, til der kom vand op. Ja. Og det var, alle sommerhusene rundt omkring, de havde jo ikke andre muligheder for at få vand, end at der blev grave sådan en brønd. Nej. Men jeg kan ikke huske årstallet, hvornår vandværket blev bygget, men alle de rør, de blev jo gravet ned med hånden. Så gravede de rundt, og så lagde de rørene ned, og så
blev der sat en stophane ud for hvert hus, og så blev det jævnt til. Ja. Og så skulle man jo banke det der sammen, og der havde man kun sådan en eller anden stamper, der gav sådan en gang. Så man fandt ud af, at kommunen havde sådan en dejlig stor tromle, som man kunne bruge til at køre hen over. Og den store vejtromle? Den store vejtromle, ja. Så kunne de få slip for at banke i den. Men de har ikke taget højde for, at de der spindler, der gik ned til ventilerne, de kunne ikke, når den kørte over, så der måtte skiftes nogle ventiler, før man fandt ud af, at de var blevet stampet for hårdt. De skulle have kørt ud om ventilerne. Ja, det var ikke så godt. Nej, det var ikke så godt. Din mor havde også arbejde? Ja, hun i starten, der Svend Petersen havde sådan et gardneri, hvor han på friland med radiser og alt muligt andet. Og det var nede i Tranegilde? Nej, han boede over. Han boede over i det år, hvor der senere blev børnehave. Jeg ved ikke, hvad der er nu. Ja. Det var Svend Petersen. Nej, Svend Larsen da. Nej, Svend Petersen. Svend Petersen, undskyld. Svend Petersen boede der, indtil han blev arvet. Så min mor, hun bundede radiser og alt muligt, hvad der var i sommer halvår, der skulle på torvet, sådan, så blev det bundet, så der var nogle damer der, der tjente lidt penge. Ja. Senere så fik hun jo nogle rengøringsjob rundt omkring. Erling, da du sluttede på Ishøj Skole, så kom du i lære. Ja. Hvad kom du i lære som? Elektriker hos Fris Jensen, en bror til Ishøj Gård. Hvad hedder han der? Ja. Ja. Ude i Greve. Ja. Men jeg var ikke fyldt 15, så indtil jeg fyldte 15, så var jeg arbejdsdreng og fik 35 kroner i timen. Da jeg så kom i lære, da jeg fyldte 15, så blev det 30 kroner i timen. Ja. Ja. Skal vi forklare videre om det? Ja. Ja, fordi på et tidspunkt skulle man jo på teknisk skole, og så blev det lavet om fra aftenskole til teknisk skole, altså dagskole. Og så skulle der lægges, den tid man gik på dagskole, den skulle lægges oven i læretiden. Ja. Det vil sige, at det blev 4 år, og jeg kan huske hvor mange måneder, 9 måneder eller sådan 10 måneder. Og så foruden at jeg havde været der før, så blev det faktisk til 5 år. Ja. Og det var jo sådan det, der er værre forretning. Den der. Man kunne blive udsat for meget underligt. Fris Jensen var våbenforvalter for hjemmeværnet, så hvis vi ikke havde noget at lave, så kom der sådan 25-30 maskinpistoler, som skulle renses og skoleres og garangevær og hvad det ellers var. Og ellers så passede han vandværk. Der var 3 vandværker. Et i Hundi, et i Greve og et i Mose. Og de skulle vedligeholde, så der skulle luft på dem. Altså der, sådan så, at der trykket kunne være der. Og det startede med, der skulle man så starte en kompressor. Det blev vi så sendt ud at gøre. Og det gik så også meget godt ind. Så da han selv overtog det, så glemte han at slukke for den. Så klokken 5 om morgenen, så blev han kimmet ned af folk, der kun fik rust og luft ud af vandhanerne. Det var ikke så godt. Det var ikke så godt. Nej. Nej. Mens du var i lære, der tog du på nogle sommerferier sammen med Gildstrøm. Gildstrøm, ja. Ja. Han hed Petersen. Ja, Petersen, ja. Gildstrøm, ja. Vi tog en cykeltur på en hånd rundt det ene år. Med et lille telt og så cykeltasker, så det altså med færgen over så helt hen. Ja. Ja, så næste år, der havde vi heller ikke knallert, det måtte man ikke have. Så cyklede vi her fra Ishøj og ned over Fyn og over langs ned til, hvad hedder den, dernede, Bøjden Fyn Tog. Ja. Og så cyklede vi tværs over ud til Højerslusen. Og fra Højerslusen cyklede vi op langs kysten op til Skagen. Og fra Skagen cyklede vi ned til Molslinjen. Ja. Og det var det Hundested Grenå. Ja. Og så sejlede vi over med Hundested Grenå, og så cyklede vi hjem. Det gjorde klart lige på 14 dage. Det var lidt af en tur. Det var lidt af en tur. Ja. Og det sidste år, der tog vi så Fyn rundt. Ja. Det har været frisk gjort. Så da du var færdig med din læretid, ja.
så havde jeg 17 dage fri. Ja. Så skulle jeg være soldat. Ja. Hvad var du som soldat som? Jeg var marinesoldat. Ja. Og det var jo en hård vinter, så man kunne ikke, alt var frosset, at vi var oppe på, hvad hedder den, deroppe i Arresøen. Auderød. Auderød, ja. Ja. Der var vand på, eller is på vandet i al den tid, vi var deroppe, så det, man kunne ikke komme ud og ro eller noget, når man skulle på øvelser, eller hvad, det var man ikke på øvelser, men så var det alt også stivfrosset. Ja. Men man kunne jo blive sat til lidt af værd, så sådan, marine, de købte jo ikke for eksempel rødbeder på glas. De købte et par sækfuld, og så kom de op i en kedel, så blev vi sat rundt om kedlen og skulle skrælle rødbeder og skære rødbeder. Ja. Det er jo en god egenskab at kunne bagefter. Ja, det er det, sørme. Man kunne så tage, jeg kan huske, det var hver onsdag aften, man kunne tage bussen deroppefra ind til Vesterport station, og så kunne man være hjemme til kl. 10, og så kørte bussen tilbage. Ja. Altså, sådan. Var du på Auderød hele din soldatertid? Nej, 3 måneder. Ja. Rekrutterne var ikke så lang tid. Dengang. Nej. Skulle jeg til Grønland. Ja. Men det havde lange udsigter, så vi blev udstationeret på et oplagt skib, Vildmås, der lå inde i Københavns, inde i havnen derinde. Ja. Og havde faktisk ikke noget af, at vi gik bare rundt. Indtil det skib, vi skulle sejle med derop, Tetis hed det, det var et krigsskib fra 1938, og det er meget populært. Der er bygget 239 stykker af det, ja. Altså lefterlinjerne. Ja. Det var et dampskib med fyret, altså med et kædeplads og med en dampmaskine. Okay. Og der var altså hængekøjer, alle mand havde hængekøjer. Sådan så man hængte, når man skulle på vagt, for eksempel, jeg gik vagt fra klokken 12, jeg kan ikke huske, ja, det, der, ja. Ja, så skulle man huske at hænge sin hængekøje op, fordi man hængte så tæt, så dem, der hængte ved siden af, de hængte mod, altså sammen, så når man skulle herop, så skulle man have hængt sin hængekøje op, og så skulle skubbe de to til side klokken 4 om morgenen, og så kravle op, det var op over hovedhøjde, ja. Så skulle man op i sin køje der, og så blev det, om morgenen, der blev vi så puret ud, og så blev der nogen sendt efter morgenmad, og de andre viftede med, hvad hedder det, dyner, nej, det var ikke dyner, det var tæpper og alt muligt andet, pakket hængekøjer sammen og vade rundt på bordet mellem maden, og så skulle det ud i finkenettet, altså hængekøjerne, de skulle ud hver aften i finkenettet. Ja. Det var en meget hård tur. Ja. Vi sejlede herfra til Færøerne med 5-kronersmønter. Det var dengang, der kom 5-kronersmønter, så skulle færingerne også have. Og okay. På vejen ud i Atlanten i en storm, der eksploderede kæden, dampkæden, ja. Så vi kunne ikke gøre noget. Vi kunne drive rundt for hver vind, og det skulle repareres. Og det er en kæde, hvor der kommer en hel masse rør igennem, og det var dem, der blev udsat, så for at få dem sættende, så gav man en mand 2 eller 3 par bukser på, og lige så mange jakker, og så noget ned for, og så blev han proppet igennem sådan et mandehul, og så skulle der så skulle de valse rørene fast igen, sådan så at og der lå vi så, jeg tror vi lå 3 døgn, hvor samtidig med at maskinen var blevet varm, så den havde været på værft. Ja. Så der skulle vi så skrabe leje og sådan noget. Så de 3 døgn hvor i sådan en orkan, der gik vi der. En anden ting, det var, at man kunne ikke finde ud af, at man har en kædebrønd til ankerkæden. Den kunne man ikke finde ud af at lænse. Og det var meget vigtigt, fordi ellers blev vægten i stævnen af skibet, som vi gik ned ind i bølgerne, den blev for stor. Ja. Det kunne man ikke finde ud af at lænse med en pumpe. Så den blev lænset med spand, så jeg ved ikke, hvor mange mand, der stod på række, og så en spand, der blev, så blev den tomme spand til den ene vej, og den fulde spand til den anden vej, og så ud over siden. Det har været lidt af en tur. Det var en tur. Ja. Men I endte med at komme til Grønland? Ja, vi kom op til Godthåb, hvor vi var en 3 uger, tror jeg, lå 3 uger, og så kom vi op på en ø, der ligger
Jeg kan ikke huske, hvor langt det når på. Den hedder Talerolik, og ligger oppe... ja, det er også lige meget på nød, ja. Sammen med tre ja. Andre. Ja. Og der var vi så et halvt år. Ja. Og det var på grund af søopmåling, altså man lavede søkort af havet mellem Canada og Grønland. Ja. Og der skulle vi så passe de der dækkerstationer. Så der blev vi sat af med 16 kasser proviant, og jeg ved ikke, hvor mange skud til havlgeværet, og så kunne vi ellers klare os. Så kunne vi se, hvor vi kunne få vandet fra. Så, og hvad man ellers sådan skulle... de sejlede igen om aftenen, efter at have læst det hele af. Og så kunne vi ikke forstå, næste morgen, der lå den der igen. Men det var, fordi de var rendt ind i en storm, så de tog ikke at sejle videre, så de kom tilbage i stormen der. Ja. Ja, så det. Ja, og der var I så oppe? Ja, der var vi så oppe i det der halve år, godt og vel. Ja. Og det eneste, vi havde, det var en robåd med to år. Og så kunne, men der lå et udsted, sådan en halvanden times roning fra. Der roede jeg over samtidig, når jeg skulle sende et brev. Jeg var der i 1966. Ja. Ja, 65-66. Ja. Ja, der havde de frimærker med Christian den 10. på stadigvæk, fordi det man sendte ikke brev så tit. Så det, ja. Da de måneder var gået, ja. Så blev I hentet. Ja, og hentet ned til Grøndal, hvor jeg så var. Og der, det var også noget med oplevelser. Der var så mange kakelakker, så når man skulle i seng om aftenen, så skulle man lige gå dem igennem, og man prøvede at gasse dem og gøre dem det lige meget. Ja. Men det var det gode, man kunne lege. Vi havde meget fri, så kunne man låne et telt og primus og noget, og så gik vi ud i fjellet, og der kunne man i elvene fange ørret med hænderne. Det lå vand virvel, så kunne man fange dem med fingrene, og så kunne man få kokken til, og så man fik øret. Ja. Vi måtte også skyde fuglen. Den smule de fugle. Det er meget. De hedder ryber. Ja, det hedder de. Ja, fjeldryber. Ja. Og men det var ikke særlig, det var anbringelsessted jo, fordi jeg blev sat til at lave faskiner i vejen, men hvis man ved, at Grønland har lavet klipper, så er det altså ikke nemt at lave faskine i. Så senere så blev jeg flyttet ud på radiostationen hos en mand, der havde været der i 7 år uden at være hjemme fra civilarbejder. No. Og vi havde dem meget hyggeligt derude. Ja. Så vi skulle hjem, og jeg har lige kontrolleret. Vi skulle sejles fra Grøndal og ned til Narsarsuaq nede sydpå. Det skulle sejles ned. Og vi startede den 13. december, og så sejlede vi derned af. Men der var så meget is, så kølingen på skibet, der blev ved med at komme isdum på is, så vi sad på vagt nede ved et termometer, så hvis termometeret blev for højt på den ene, så skulle man lukke vand ind fra den anden, kølevand ind fra den anden side. Men det gik meget godt, vi kom derned til en storm, og vi kom først afsted den 22. tror jeg det var, den 22. Ja. Der havde været luftvåbnets passagerfly, det havde været forbi flere gange. Nogle gange så kunne man se hjulene under, men de tog ikke lande. Og andre gange så var det altså stormvejr. Så den 22. december kom vi afsted i en stormvejr. De måtte have to traktorer til at holde flyveren, mens vi steg ombord. Så blev vi fløjet til Island, hvor vi overnattede. Og så kom vi hjem den 23. december. Og kunne så aflevere på Holmen alt, hvad vi havde. Og så kom vi igen den 28. og blev så ud af marinen. Ja, det har været lidt af en soldatertid, hva'? Ja, det har. Det der var nok nogen, der ville. Der er mange flere end dem, jeg fortæller. Ja, det er jeg godt klar over. Så da du var færdig med soldatertiden, så skulle jeg foretage mig et eller andet. Ja. Og min lærerkammerat Jens, han var ude i SAS. Ja. Så der kom jeg ud og var på bygninger, altså elektriker på bygninger, ikke på flyene, men på, altså, vi var 5 mand, der var til vedligehold af alle installationer. Ja. Og så skete der jo det, at Jenses
farbror, ham kendte jeg temmelig godt. Han kom forbi en dag, og så ringer han på, og så siger han, du skal have en bil. Nå, ja. Skal jeg have en bil? Ja. Jeg har lige en til dig. Jamen, jeg har ingen penge. Jamen, det har jeg. Så, så blev jeg kørende i en bil. Fordi når man skulle derind og, på nathold, altså der var hver femte uge, skulle man være der om natten. Ja. Så var det svært at komme frem og tilbage, så han syntes, jeg skulle have en bil, ja. At køre ind. Ja, men det var da fornemt. Ja. Da, så havde jeg været der et år, så, næsten et år, så syntes jeg, det var lige lovligt kedeligt. Ja. Så søgte jeg ind til kongelig dansk grønlandske handel, når man kom på Thule. Ja. Ja, det kom jeg så. Der fløj vi op den i december, nej, november måned, jeg tror det var den 7. november, eller sådan noget, fløj vi til Thule. Ja. Ja, det var jo også en oplevelse med, eller med mange, både gode og dårlige oplevelser. Ja. Der var jeg så halvandet år ude i en køren, ja. Uden at komme hjem. Du er også blevet forlovet. Ja, det var jo senere. Ja, det er senere, så venter vi lidt med. Det er senere, ja. Fordi på Thule, der havde man jo, altså, ja, det var et samfund, at man havde, vi var på arbejde, så stod vi skulle bare arbejde, så vi havde 7,5 timer på arbejde, men vi var som regel 12 timer, altså, vi kørte turskift, ja. Og et nathold og sådan. Og der har jeg kørt på noget af, på næsten alt. Ja. Og så skete der jo det, at over på Dundas ved siden af, der var, det var det oprindelige Thule, der var, jeg tror, der var fire danskere, der var udsendt af grønlandske handler. Han havde ham, der var chef, han havde købt en bil hos Air Force, som han så kørte frem og tilbage i. Og så skulle han have nye dæk på. Og det blev vi enige om. Det kunne godt køre ud på dumpen og finde til ham. Men så var der en MC-officer, der så, vi kørte derud. Så vi blev anholdt for at stjæle fra Air Force. Ja. Det endte med, at det var mig, der sad. Og min chef, han tog sin bil og kørte helt op til noget, der hed, nå, det kan jeg huske, der var altså uden for radiorækkevidde. Ja. Han skulle ikke have sagt noget. Ja. Og de andre to, de blev sendt hjem. Men det endte med, at jeg blev fyret og ansat på samme brev, fordi de synes alligevel. Ja. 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 Og ja, så kom jeg hjem der i maj måned. Ja. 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 Efter Thule, ja. Ja. Så fik jeg arbejde hos Lundbæk. Ja. Hvad hedder det? Pillefabrikken derinde i. Ja. Ja, i Valby. Det var sådan også lidt som fabriksarbejde. Så kom min tidligere chef fra Thule, han ringede, om jeg kunne tænke mig at komme ind til, hvad hedder den derinde? Nå, det er også lige meget. Til hans firma. Ja. Og der var jeg så bygget, jeg startede inde i Borgergade i 2 år med at bygge et parkerings, altså være med til at bygge et parkeringshus som ja. Elektriker, og bagefter flyttede ud på Amager. Derude på Amager Bio lå, der byggede vi også, eller var jeg også et par år. Så ja. Jeg i Frederikssund og på, hvad hedder den deroppe? Halter Toksø, ja, ja. Siliciumfabrik. Ja. Og der blev jeg så til krisen, hvor de stoppede med at sende rum, det meste vi lavede, det var til rumforskning, altså til amerikanerne, til, ja. Og da de stoppede med at sende Apollo op, så stoppede også det der op, så derfor stoppede det. Ja. Så blev jeg enige om, at jeg skulle finde noget andet, ja. Og så kom jeg til, hvad hedder han derude? Poul Bergsøe. Ja. Ja. Men se, Erling, nu er vi hoppet lidt, fordi du fik jo grund, eller købte, man får ikke, ja, man køber grund på, ja. Oppe i Vestervang, ja. Oppe på Frigersvej. Ja, det var sådan, og du, min mor, der gjorde det. Ja. Ja, fordi jeg var ikke hjemme jo. Nej. Så du var hun på skrev, så, at da vi kunne få sådan en, så sagde jeg ja, og så blev jeg enig med hende om, at hun kunne købe en til min bror også. Altså, det var, jeg brugte jo de der 12 kroner om dagen, eller hvor meget det var, så ja. De penge, jeg tjente, de stod der. Så du blev enig om, at jeg betalte de 2 grunde, og så skulle min bror, han skulle lave tømmerarbejde for mig.
Og så skulle jeg lave elarbejde for ham, men altså, sommerarbejdet var betydeligt større. Jo. Ja, så det. Så det bygger vi så om vinteren der. Og du er også bliver også forlovet i denne her periode? Ja. Mik? Ja, det var efter, altså jeg kendte Kirsten, har kendt Kirsten siden hun var 14 år. Jo. Ja. Så, men det var... Ja, det må jo være efter, jeg kom hjem fra, fra Tune. Ja, så det. Ja, så, jo, og så blev vi gift der. Men du har også været ude at sejle? Ja, det, nå ja. Ja, det, ja, du sprang lige pludselig. Ja. Farlige ture. Ja. Ja. Jo, for at skulle slippe for skatten, så skulle man være ude af landet i 3 år. Ja. Og så tog jeg hyre på et skib, et dansk skib, Birgitte Kort. Ja. De sejlede folkevogn fra Hamburg, eller fra Tyskland til USA, rundt til alle kysterne, eller rundt ja. Byer. Ja. Jeg mener, vi var nogen, der sejlede skib. Det var før, man begyndte at samle biler i udlandet. Ja. Og de blev jo så hejst ned i, det var Danmarks største stykgodsskib på det tidspunkt. De blev 1200 biler blev hejst ned i lasten på sådan nogle riste. Ja. Og så blev taget op igen, og så havde vi enten majsmel eller noget andet til majs, eller ja. Et eller andet med tilbage, kul med tilbage til Europa. Ja. Ja. Det startede meget sørgeligt, da jeg kom ombord. Der blev en mand slået ihjel, og en... det første styrmand slået fuldstændig invalid. Men når man får for meget drik, kan man ikke rigtig styre det. Og så de skulle rejse bommene, og det gør man ved at gjorde man dengang. Der var man sådan et klikværk, der hejste op, som ikke kunne falde ned. Men ja. De synes det skulle gå lidt hurtigere, så de slog den rundt om sådan en og så trak til. Og så pludselig smuttede det før, og så kom bommen ned og ramte de 2 personer. Ja. Ja. Så. Så der sejlede på USA. Ja. Det endte med en orkan med 123 skade på skibet, hvor vi sejlede baglæns i 3 døgn. Hvor styrmaskinen, jeg vil sige, en halv time mere, hvis der var kommet mere vand ind, fordi vi sejlede baglæns. Og normalt, når man sejler med, så var der sådan nogle... luftindtag, der vendte altså bagud, sådan, ja. Men da stormen var så stærk, og de skulle vende skibet, så kunne de ikke komme ud og vende dem der i 3 dage. Så hver gang de dykkede ned i søerne med agterskibet, så kom der vand ned til styremaskinen. Ja. Så det hele, det var altså, ja. Så kunne vi heller ikke have styret. Ja, vi havde 123, der var alt slået skævt. Ja. En, han var, skulle slå kiler i for at holde procenten over, så det kom vand ned i lasten. Han røg afsted med en bølge med hammeren i hånden, forhammeren i hånden. Han råbte, at jeg kommer tilbage. Det gjorde han så, da man kom ned på agterskibet. Ja, ja det har været voldsomt. Ja. Men mens at du var ude at sejle, så planlagde du og Kirsten jeres hus. Det er rigtigt. Vi skrev jo temmelig meget. Ja. Og så tegnede hus. Ja. Og da jeg så kom hjem, så gik jeg over til, at da jeg færdig, så var det nyåbnede teknisk forvaltning på Rosenvangen. Ja. Ja, der var en mand ansat der, og en meget flink mand. Så gik jeg over med tegningerne, og så blev vi enige om, hvordan de skulle tegnes, og hvordan de skulle se ud, og hvad jeg skulle stå på dem, og så blev byggeriet godkendt. Ja, det var... Sådan var det dengang. Ja, det var heldigvis nogle ting, der også var nemme dengang. Det var meget nemmere i dag. Og jo, så mens jeg der arbejdede inde på i Borgade, så mens jeg arbejdede derinde, så byggede vi... så hjalp min far mig, og jeg havde en murmester til at grave rundt og mure, og ja. Alt sommerarbejde og alt andet, det lavede vi selv. Ja. Så når det var snestorm, når man kørte hjem for at være lige derinde, så kørte jeg hjem og lægte det eller noget andet. Ja. Så. Ja, der boede jeg så nede hos Kirsten, nede i Holmvåg. Ja, det er nede ved Bis Bakke, nede i Haslev. Ja. Så der det har været lidt af nogle ture der. Ja. Ja. Så var det, da vi blev gift, så blev det snestorm, så vi ikke kunne komme ud i 3 dage. Det var, vi boede så langt ude på marken, så vi kunne ikke komme ud. Ja, til det.
Og I, du og Kirsten bor jo i huset på Frikersvej nu. Ja. Ja. Til det. I har også fået nogle drenge. Ja, det har vi. Ja. To stykker. Ja. Og de hedder? Jesper og Peter. Ja. Men hvis vi skal tilbage, du endte med at sige, at du blev ansat hos Poul Bergesøe. Ja, det er jeg endnu. Ja. Det er godt nok, at nogle andre, der ejer Poul Bergesøe, men ja. Det er jeg endnu. Og jeg er på Vissingevej, hvor jeg startede med at være fabrikselektriker, men det gik der ikke mange uger med, så det kom jeg over i en afdeling for katolsk beskyttelse. Ja. Og i løbet af tiden, så den her mester, der ledede, da han blev udsendt til Sydamerika et år, så skulle jeg overtage hans job. Og så kom han hjem igen, så blev han sendt til Østen et halvt år, så fortsatte jeg på jobbet. Ja. Da han så kom hjem, så var han hjemme og havde overtaget sit job nogle få måneder. Og en aften, så ville han køre i postkassen med et brev, og da han havde fulgt brevet i postkassen, så faldt han om med et hjerneblød, og så døde han bagefter. Så ja. Efter den tid, og så fortsatte jeg. Ja. Ja. Der var jeg så til, jeg blev pensioneret for, jeg kan snart ikke huske mig, 10-12 år siden. Ja. Men jeg er der stadigvæk, jeg kommer der stadigvæk. Ja, du hører til en af de privilegerede pensionister, der sådan kan fortsætte jobbet på nedsat tid. Hvis det er, at de mangler ekspertise, så ringer de stadig. Ja, så det. Hvad var jobbet, I lavede, eller laver? Laver, det er faktisk rustbeskyttelse. Dengang var det olietanke til tankstationer. Indvendigt i olietankene, ja. Og udvendigt. Og havne, alle havne, og blive beskyttet med anoder og skibe, og og i dag så er det boreplatformer og vindmøller og rørledninger, ja. Og som vi i dag så. Beskytter. Ja. Og det jeg tager mig med, det er sådan en speciel gren af det. Jo. Ja. Nu har vi talt om, at I har huset på Frikersvej, men I har jo også sommerhus. Ja, det har vi. Har jeg lige følt på min krop. Ja. Hvor har I sommerhus henne, Erling? På Fanø. Ja. Jo, så. Det har jeg lige fået en ny terrasse. Ja. Og lidt mere. Ja. På 4 uger. Ja. Så. Ja, det er godt nok. Ja. Men den er jo kom jo, fordi Peter boede på, havde familie og børn og boede på Fanø, eller hjemmehørende på Fanø. Der købte jo den for at være, jeg skulle lægge den til last hver gang vi var derovre. Ja. Men nu bor der ingen mere. Nu er der kun os. Ja, nu er der kun jer. Ja. Peter var derovre, fordi han har jo også været ude, eller er ude at sejle, ikke? Ja. Nu er jeg styrmand. Ja. Så, ja. Hvad, I har også taget på ferie igennem jeres tid? Ja, det har vi jo. Ja, jo, vi er meget på teltferie i starten. Ja. Ja. Men, ja det. Så har I haft båd? Ja, det har vi sgu også, ja. Det har vi meget. Ja. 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 Jeg har været mange steder jo, også i udlandet. Jeg var i Indien, jeg kan ikke så længe, og i Venezuela har også været et stykke tid. Ja, det er arbejdsmæssigt, både ved Indien og Venezuela. Ja, det er arbejdsmæssigt. Ja. Og, ja. Nå, det var også lige meget. Så, men det har været, de ture, du har været ude i Indien og i Venezuela, det har været, mens du har været hos Poul Bergesøe? Ja, det var for produktion, altså opstart af produktion, forskellige produktioner. Ja. Det, vi havde, altså på Bergsø havde jo en hel del fabrikker rundt om i verden. Ja. Og når de så mente, de havde brug for noget nyt, som vi lavede her, så var det i stedet for at sende det derud, så lavede man en fabrik derude. Okay, ja. Men du har da også været i Sverige, Erling? Ja, det har jeg. Ja. Men det var også i forbindelse med det der. I en lang periode? Ja, en lang periode.
Så det var også produktionen, det var der, der blev sendt til Indien. Ja. Nå, ja. Ja. Så ja. Nu har vi været rundt om både din barndom og din lærertid, soldatertid og dine sejlture ikke mindst og din tid på Grønland. Har vi fået det hele med, tror du? Er der noget, vi har skal have? Jeg vil være gammel, så jeg kan have dårlig husk, hvor langt vi er nået. Så jeg ved ikke, ja, hvad du er. Du? Nej, jeg tror, vi er. Jeg tror, vi er. Hvad vil du sige? Ja. Jeg havde nogle ting, jeg havde skrevet ned, men det er også lige meget. Nej, det er ikke lige meget. Ja, men jeg kan ikke huske det mere. Så. Nej. Så du, ja. Men hvis ikke, jeg tror, vi er ved at være igennem det, så jeg vil da sige tak, fordi at du ville fortælle din historie. Jo, både her i Ishøj, men også mange andre steder i verden har du jo været. Det har været spændende at høre, og ja. Tak skal du have, Erling. Ja.